Velkommen til min video. I dag har jeg en møllevæks her og en her. Og så starter jeg lige med den. Så kan I se, så blander jeg den lige sammen. Jo, jeg lægger musik på. Hvorfor? Jeg skal se, at jeg hører det. Godt, det er bare lavt. Det er en pæn pause. I må gerne lave efter, fordi at det giver rigtig god mening, man laver efter. Jamen, jeg vil altså også godt lave, imens I laver video. Video-skærmet, ja, så jeg også lige kan Jamen, du må ikke lave min. Hvem er jeg? Nej, gør det heller ikke. Jeg leger bare alene. Uden jeg lukker, jeg har noget. Jeg har min. Du skal noget der. Du må tegne en masse. Jeg vil ikke tegne. Jeg går over og siger til alle, at du har måttet lære voksen. Hvem siger du til? Jeg laver job, Og hvad så? så de kommer og leger med jer. Og hvad så? Hvad så, din gris? Så vil de være give dig. Men du skal hente et papir. Til mig selv? Ja! Jeg gider ikke bruge papir på min hånd. Nej, du gør, for du skal bruge papir. Og jeg giver dig kun lidt. Giv mig kniven. Ej, hvor er det bare meget. Ja, godt. Det er mega meget. Sådan. Skal jeg også give mig? Tænk lige, hvis du bare... Ja, bare lige give det. Tænk lige, hvis du bare fik en lille plet. Hvad vil du så have? Det der eller en lille bitte plet? Så vil du nok have en lille bitte plet. Kom, og du må ikke bruge de der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg giver sådan en. Hallo godt, at den ikke kommer skilt os ud. Med en video. Eller kommer. Må se. Ej, jeg kunne ønske, der var et toilet herude, for så kunne man have lidt vand på det. Så bliver det til. Eller kunne du bare hente lidt vand i den der? Så bliver det til slime. Ej, ja. Så kan du bare hente noget lidt vand, og så dypper vi det i, og så... Ej, ja. Jeg går ikke. Hvem vil gerne lige lave min video videre? Nej. Sæt dig på. Ej, kan de se din ansigt? Det kan. I like a food in the bag. I like a food. Men jeg kan ikke en pæn farve. Se, ja, fordi jeg er blevet jo. Du har. Må jeg gerne få lidt af den her klat? Bare tag den. Skal vi ikke bare tage noget? Nej, det må vi ikke. Jeg vil også lave så vildt lige.